Rasmus Glerberg, du er her i dag for at se på landsholdet. Desværre så har du ikke selv kunne være med. Hvordan og hvorfor hele det her misære med spillere, der ikke kunne være med? Jamen, jeg har blevet skadet i mit knæ nu her en uge før landsholdet startede. Og det er selvfølgelig simpelthen så ærgerligt, og jeg vil virkelig gerne have været med. Støtte op omkring de drenge her og kunne have hjulpet med resultater med landsholdet osv. Det ville have været virkelig fedt at være med omkring det, men det må blive næste år simpelthen. En sæson, som du har været igennem, hvor der har været lidt skader, men der også har været mange opture. Hvordan har det været at spille i Spanien i den forgangne sæson? Det har været virkelig positivt. Det har været helt klart en rigtig beslutning for mig at tage til Spanien. Har udviklet mig virkelig meget, synes jeg selv. Oplevet, du ved, virkelig meget med basket og så videre. Glæder mig til en masse år, der kommer nu her. Der er ikke noget, jeg heller vil at spille basketball, det ved jeg nu. Og jeg elsker det virkelig. Du har spillet meget som ungdomsspiller, du har trænet meget, du har været igennem hårde programmer igennem din tid. Men hvad er springet til at være fuldtidsprofessionel, som du nu har været, hvor der måske også er et andet pres, kunne jeg forestille mig? Ja, der er helt klart et andet pres. Man spiller nu for minutterne, man kæmper hver dag til træning mod sine holdkammerater om at få de minutter på banen. Du får dem ikke foræret længere. Fremtiden. Der er så mange, der gætter på alle mulige ting. Tager du det stille og roligt? Kan man tage det stille og roligt, når det nu er, man har noget succes? Ja, man kan. Succesen stiger ikke ind til hovedet, og jeg synes ikke, at jeg på nogen måde oplever så meget succes. Altså, jeg tager det stille og roligt, tager det dag for dag, sæson for sæson nu her. Næste sæson er utrolig vigtig for mig selv, men igen, tager det stille og roligt.